Ja, det var så det, der var det afgørende punkt her, at jeg turde gå videre med det, fordi der var ligesom nogen, der kunne hjælpe mig med at komme i mål med den proces. Jeg hedder Louise Højberg, og jeg er klinisk tandtekniker her i Vestergade 10 i Randers. Jeg fik egentlig øje på klinikken, fordi at der lå en frisør tidligere. Jeg tog kontakt til den her udlejer, som fortalte lidt om, hvordan det kunne blive, og hvordan han ligesom kunne hjælpe med at sætte det i stand, sådan at det blev en klinik. Og der havde jeg også haft kigget på forskellige andre steder, fordi der skulle bygges om, og der skulle laves så meget. Ja, det var så det, der var det afgørende punkt her, at jeg turde gå videre med det, fordi der var ligesom nogen, der kunne hjælpe mig med at komme i mål med den proces. Jeg tror, vi startede processen i slutningen af maj, og jeg flyttede ind 1. august. Det betyder rigtig meget for mig, at klinikken den ser professionel og imødekommende ud, fordi det er mit ansigt udadtil, og det er der, hvor jeg skal tage imod mine patienter. Så det er vigtigt for mig, at de kommer ind et sted, hvor at de føler sig velkomne, og de synes, at det er rart at komme.